Ja. Hej Papi, hvordan er det at have kunst på Brandø Højskole? Det er fedt. Det er fedt, hvis du kigger omkring, så vil du se, at folk er i fuld gang. Og det er altså, det er helt personligt, det de har gang i. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er noget, de selv har fundet på, helt inden fra maven, helt inden fra hjertet af. Og det synes jeg er fedt. Det er rigtig fedt, altså. Så altså, det er nogle, ikke bare nogle kunstneriske gode resultater, der kommer frem, men også nogle personlige gode, ærlige resultater, som vi er på vej imod. Vi er ikke færdige nu. Der er ikke nogen, der er færdige, men det er det fleste, der forhåbentlig i løbet af i dag. Hvad er det? Jamen det er, jeg vil have lavet træ her. Ja. Og plastik også. Og det smelter så lag på lag. Og det skal blive et træ, hvor der skal hænge osteklokker ud fra. Det er noget om osteklokke-mentaliteten. Lukas, hvad har du gang i? Jamen, jeg er lige ved at finpudse hånden. Sådan at det kommer til at flugte helt med armen. Det er meget dybs, altså meget sådan... Det er det, jeg tror, jeg skal til at lave. Så må jeg lige lave den her finger lidt længere. Lidt kort. Og du kan godt lave den længere? Det tror jeg. Ja. Det vil jeg prøve på. Ja. Jeg ser det meget godt ud. Det er skide flot, mand. Hej Anders, hvad laver du? Jeg maler en skitse, jeg har tegnet ud af frihånd. Startede med. Og den har jeg så tegnet op på et lærred. Så lige nu prøver jeg at lægge nogle farver på. På dem her skulle jeg bare tage den der sorte pen og så... Nej, fordi der vil stadigvæk være en skygge. Det her det er et rundt bære, ikke? Skal du tænke på, så der vil ikke lyset vil ramme herude og her. Og her vil der være mest skygge, og lyset kommer heroverfra. Ja. Og sådan en kanonkugle, den har også noget skygge der og deroppe. Så det drejer sig om, det er den person, man gerne vil identificere sig selv med, som kigger den her vej. Som egentlig har det hele den her vej mod fremtiden og sådan noget, har det hele planlagt, men som måske egentlig gerne vil noget mere med sit liv. Så det er lidt, om du forventer noget af livet, eller livet forventer noget af dig. Det er sådan lidt det, jeg prøver at komme hen med det, men altså man skal finde sin egen personlige historie med det. Der er også mange andre historier, men man kan sætte mere generelt.